alle sammen og velkommen til den her video. Jeg spiller med D-Storm 09. Og de kan godt høre det, Hjalp. De kan godt høre dig. Ja. Derfor min stemme, den er så lidt hæs, hvis I kan høre det. Det er fordi, at hvad hedder det? Hjalte, kan du høre det? At min stemme er lidt hæs? Ja, det kan jeg godt. Ja, det er fordi, at jeg har bare overhovedet ikke lige skrevet, fordi at jeg synes, det var så sjovt, imens jeg fik til at Hjalte. For eksempel, da jeg spillede Madkin. Hey, Madkin! Ja, det var rigtig sjovt. Jeg tror lidt. Jeg stemmer. Men Det bliver alligevel. Hvor lander vi? Lander vi bare Royce Hills som klassiker? ja, Royce Hills, det er vores turspot. Ja, det var vores. Altså, Hjalte, har du fået nogle damer for lige nu? Det ser så dumt ud. Prøv at se på videoen. Jeg se på videoen bagefter, hvor dumt det ser ud, når man så glider frem og tilbage, frem og tilbage. Rich kid from India. Er det ikke det, du sagde, jeg skulle hedde næste gang? Rich kid from India. What the fuck, Hjalte? Rich kid from India. Hvor kæft, et mærkeligt navn. Hvad er India egentlig? Altså der, hvor din mor kommer fra. Han er det bare et land. Nå. Ja, det er ham der, hvor ham der, den gav, han kommer fra. Nå. Men jeg tror faktisk, man kan høre mit keyboard. Måske kan man høre mit keyboard. Det kunne man også godt på de andre videoer, du har lavet. Det var også fordi, du var på iPad. Lad det på grund af shotgun. Fucking mod. Bare ikke FPS. Jeg har en pistol, og så har jeg en shotgun. Hjalte. Der ligger en arm. Synes jeg har en grøn pump i USMG. Kommer og hjælper. Jeg har fået ham. Ha! Han spawnede lige foran en gang. 200. Men jeg har lige fået et level op. Nej. Vi starter lidt stille og roligt ud med, at jeg allerede har 2 kills. Har du nogle shotgun-skud eller sådan nogle sniper-skud eller sådan noget? Der ligger lidt der. Hvor? Jeg droppede lidt et eller andet sted. Det bliver. Kom. Kom her. Jeg har ret lidt lige at vinde game. Rahman! Han har vist lige den her bil til din YouTube. Prøv at se, guys. Der er en, Hjalte. Hvor? Hvad er det for mig her? Kommer. 19. Er det 19 hvid, eller hvad? Nej, jeg kan godt være. Han har lige rammet. Er vi enige om det? Hjalte, er vi enige om det er så røvirriterende? At blive ramt. For eksempel, hvis du er mod en bot, som overhovedet ikke rammer noget, og så rammer han dig på 19 blå, og du har fuld liv. Så han rammer dig på 19 blå, så du har, så du har 81 shield, ikke over. Er det ikke bare røvirriterende, så skal du til at finde big flip, du tog skade til et bot. Jo. Røvirriterende at tage skade til bots. Jeg kan godt lide, at du er bedre end mig, men jeg har flere kills. Ja, jamen jeg er også bare fra min dose. Kan du også bare komme for at bare spille lidt for sjov, eller hvad? Ja. Han guld SMG rundt på dem. Okay, Matt. Kender du godt det der med, når det der, når sådan folk de hælder dernede i en vandput,
og det bare er pissegodt. Ja. Lad mig lige kigge på de der. Ja, jeg prøvede det i dag. Lad mig lige kigge på de der nye Reboot Rally Quests. Nej. Hvad så? Vel, det er godt lige efter det. Noget lort, man skal tjekke ind og sådan noget lort. Det er lige pis. Det kommer værst. Eller jeg synes ikke rigtigt. Det var der ikke i sidste sæson, føler jeg. Ja. Du skal få nogle point og sådan noget. Det her sted er der stadig. Vi chiller bare her meget. Bare lige hvis I ikke vidste, der kommer den medaljon i Orlas fight. Der kommer måske Leviathan tilbage. Jeg ved ikke helt præcis. Leviathan, den er ikke kommet i item shop i dag. Nej, det er sådan en. Det er bare blive det med. Det er en af dagene i, hvad er det? Ja, bare lige pop 2 af dem, så giv mig resten. Hvad er det? Den kommer i dag i april. Ja. Har du flere minis, eller var det bare den her? Det var bare dem. Kid from India. Altså. Men med de her race quit, ikke også? Så hele sådan, der kom en lille revne i bordet. Det var det ikke så godt. Ja, der var hul i dit bord. Ja. Kan du ikke godt se dem på medaljon? Jeg har set dem. Twitch kid from India. Can you beat that name? Men jeg kan ikke finde ud af det der med username, hvordan Nej, jeg skal nok lige hjælpe mig med en dag på et eller andet. Fraggle, en elliv. Nice. En elliv. Jeg har i hvert fald bare lige ramt ham lidt op i luften. Så bare lige... 25. Kom. Det er ramt. Nokken. Han er en død. Men lad de young guys, har jeg nokket. Du er faktisk røvdårlig i forhold til noget medaljon, guys. Ja, det var det. Det var ret trash. Skal vi jo ikke trash talk? Men jeg har 3 shotguns, hvad laver jeg? Så seriøst. Ja, det er classic. Solo, jeg går på den. Åh, fuck dig, det var en trio. Sorry. Så det var en dig. Fuck, det var en 3 shotguns. Nogle gange har den ikke. Nogle gange har den mega mange shotguns. Altså det max har haft i shotgun, det er sådan nok 4 eller noget. 4 shotguns. Thunderbomb! Jeg kommer op på... Så, må jeg godt lige få en medkit, dog? Kom her, her er du. Prøv at se, hvad jeg kan. Jeg lærer flere til at se, hvad jeg kan. Hvad er det? We come from Mexico. Jeg er fuld liv. Hvor mange mats har du? Skal vi snuppe endnu en medaljon? Hen med supply drop. Ja, kom, vi kan tage... Nej, det er 2 medaljoner, vi kan tage. Nice. Kom. Skal vi tage dem? Kom. Ja. Jeg gør det. Kid from India. Twitch kid from India. Hvad fanden? De burde
Hvad her? Fuck, de er lige her. Nej, Der kommer. Hedder du ikke Twitch Kid from India? Nej, jeg er Kid from SK. Nej, det er fordi mig og min ven, vi hedder næsten det samme. Åh! Skrev noget sniper om, imens jeg bruger fingre op i luften. Må jeg godt få en af mig? Hjalte! Nej! Det er med Levant Max, det er sandt! Må jeg se? Den her, Hjalte, den vil komme lidt før Levant Max. Den her vil komme Levant Max bagefter. Den kommer i morgen, eller sådan. Hvad er det? Fuck, Hjalte? Hvad fanden er det her, Hjalte? Jeg har en Mythic. Hjalte, hvad fanden er det her, mand? Hjalte! Hvad fanden er det her? Så. Hvad fanden har Fortnite lavet? Hvad er det her for noget lort? Hvad fanden har Fortnite lavet med sit liv? Hvad er det her, Hjalte? Hvad fanden er det her? Må jeg få en medaljon? Hvad er der masser? Skal du bruge nogle skudder? Nogle sniperskud vil jeg gerne have. Nå, det er... Du tager på igen. Jeg tror faktisk, jeg tager Pompis, der er Miffy, hvis du har Miffy. Jeg tager Miffy, så. Kom og sniped. Nice. What? Men jeg skal prøve den her, Hjalte. Skal jeg lige prøve? What? Det kan skydes. Jamen, det giver ingen mening. Må jeg få din medaljon? Ej, du er tur, jeg har en. Okay. Fuck, Jeg tror, jeg hopper af to. God idé, så jeg skal fight nogle flere medaljoner. Men hvis vi vinder det her, og det rører ud til... og det rører ud til YouTube, så er det fandme godt. Nice. Det var 1 shot. kills. Hvor mange kills har du? Du har... 6. Du kan bare skål på mappen. Ja, det har jeg gjort, 33. Skyd! Oh, fuck. Mate. Jeg kommer. Kill. Jeg bare lige, der ligger den der nye Mythic der, hvad hedder den? Water. Jeg ved det. Den hedder Kom. Hvad? Hjalte? Tænd. Kom nu. Men den hedder Water Breathing. Så at man kan gøre et eller andet i vand, eller sådan noget. Det tror jeg. Men når Water Breathing, det betyder, at det ved jeg ikke, at du kan trække vejret længere tid i vand, men det giver jo ikke mening. Altså, hvad fanden? Er det der Zeus? Eller hvad er det? Nej, det er den nye Water Breathing. Water Breathing. Vel, skal jeg lige prøve at gå herude? Men har vi ikke et eller andet medkit? Har du det? Har du et eller andet medkit? Nej. Hov, Hjalte. Jeg er minis. What? Hvad laver der en bot herovre, Hjalte? I don't know. Solen den nåede lige at komme. Skal I se, hvad man kan få den her? Op på Loot Island.
Og ved du hvad, den der bot til lige. Det er faktisk et godt game, det her med. Det er jo rigtig godt game, Med bare på nu. Kom. Er du der? Ikke endnu, jeg er lige frem mod det, Mats. Sådan lidt. Twitch kid from India. Twitch kid from India. Jeg var ude i stormen 9 sekunder. Twitch kid from India. Har der været nogen oppe på loot? Nej, det er bare kun mig. Okay. Måske er det fordi, du peger lidt af. I don't know what to come. Må jeg godt få en sniper? Hvis jeg ved, der kommer en. Ja. Nej, det gjorde det faktisk ikke engang. Kom det der, præcis. Sådan her, og så løber. Jeg skal lige have den der big, der lå her. Men jeg har så godt loot. Jeg har ikke andet end legendary, jeg tog en mythics. Jeg har grøn og blå og lilla. Grøn og blå og lilla. Grøn og blå og lilla. Så skal vi skide i vores bukser. Ej, mate, så kører du bare uden mig. Der er nogle folk herovre. Skal jeg lige se, om jeg kan få en lilla pop der. Kom til sol. Der ligger sammen herovre. Må jeg få en? Ja. Der er jo allerede sådan 46 kroner. Ja. Det er stik. Tag crownen inden den når at gå ud. Nej, den ligger lige op. Der. Please. Jeg tror. Det er for lidt. Jeg har, hvad hedder det? Hernede. Jeg har 25. Nej, der er en stor. Vent, kom. Nej! Hallo? Nu er jeg godt. Rigtig godt. Ja, vi vinder det her nu. Jeg vil vide, hvad jeg har. Jeg har en sniper, en lille hammer og en... Det er nok for meget en sniper. Alle sammen er oppe i den der by. De sidste er oppe i den der by. De sidste 6 gange. Tror jeg har set. Ja. Alle kom herop og så brug din sniper. Jeg står sådan og tror, at der kan blive 2 her. Og vi har zonen. Hvad så? Han er død. Nice. Jamen, jeg bliver bare lige hernede og... Shit, jeg har taget damage. Har den ene. Vi kom. En tilbage. Ja, vi vinder det her game. Nej, Sjælle, nu freebuilder jeg bare, tænker jeg, fordi at... Jeg tænker bare, at jeg tager en blue sniper. Hvad? Jeg tænker bare, at freebuilder... Har jeg godt det godt, man har en blue sniper, så at jeg har gjort den om til guld. Her, på mig. 25 hvid, yes, let's go. Nå, det var en god video til din vlog.
bare return. Nå, så tænker vi, Bare at return. det var det for den her video. Ud. Så vi ses. Hej.